skal hjem og pusse mit klaver. Så lyder det godt. Mit talent er noget, der imponerer. Og Kåre, du har drukket juleøl i en mængde, der er ekstrem. Kåre? Nemlig er det ingen problem. Nu er det jul i Angora, så skal vi sætte ned med hjem til mor. Eller moder. Ja, skal vi da, men også hjem til far. Nu er det jul i Angora, Så skal vi fandme ud og score. nej, det skal vi ikke. Vi skal danse om et træ. Ход мне в сладкий Гагарин. Hold da kæft, hvad er de siger i fæge russersvin? Totalt pakagtigt. Simon er en dum en. Hva? Pretty face. Styr jer gryde, hår og tændstikben. Det er for tændstikben. Jeg har sunget sang og lavet mad med menneskelotte. Ja, nej. Det fungerer overhovedet ikke. Nej. Nu er det jul i Angora. Vi skal have mad med lort og bord. Nej, det skal vi ikke. Vi skal have julen an. Nu er det jul i Angora. Ui, my mother is a slutty whore. Ja, det ved vi godt. Det er ikke vores problem. It's no problem. Goddag, far! Goddag, William. Goddag, Flemming. Og I kommer for at hjælpe mig med at pynte juletræet. Nej, det er så bare kommet med en lille julehilsen til dig. Ja, glædelig jul, far! Glædelig jul, din gamle idiot! Nu